bem-vindo. Again. Bia. Thank you.
Wat. Sådan. Klar efter serven, tænk over. Tænke på returen i. Okay, så. Okay.
Og klar efter serv. Tidligere på bolden, tidligere på bolden. Tur nu, ikke? Kom nu. Retning. Put it.
Ja. Godt kæmpet. Så igen, hvis du er klar. Kom igen. Spin. Ja. Okay. Tak for serven nu.